Birkerød Gymnasium er specielt i forhold til andre, fordi at vi har en international afdeling, og vi har en national afdeling. Det er et sted, hvor der er højt til loftet og ret frie og gode rammer for udfoldelse. Vi er ambitiøse, og vi er kærlige, og vi ved det virkelig meget. Skolen udbyder både HF, STX, IB. Vi har en kostskole, og vi har så også den her fodboldlinje, som jeg går på. International Baccalaureate er en uddannelse, som svarer til det danske gymnasium, og det giver adgang til universiteterne. Social life is, in my opinion, it's great, but I also have that because I live at the boarding school where you're really surrounded by your friends 24/7, which is a really good thing. It's brilliant. You meet with people all the time. En af de ting, som er indiskutabel i et særkende for Birkerød Gymnasium, det er jo, at vi har en kostskole. Og det, at vi har en kostskole, det betyder, at vi har den daglige omsorg for vores elever. Det tror jeg er rigtig sundt, og det tror jeg gør os til nogle lidt bedre omsorgspersoner. Det er dejligt at være omringet af mennesker hele tiden. Jeg går altid mega meget frem og tilbage. Der er en rar stemning, fra man kommer og til man går, og der er sådan en interesse i folk. You talk to people that have totally different cultures, meaning, views, everything, and it's amazing. Man møder rigtig mange mennesker. Der er alle slags typer. Vi har Paradise-segmentet, vi har starfuckerne til Paradise-segmentet, vi har hippierne, vi har de bare lidt alternative, vi har skaterne, vi har pothovederne, vi har de lidt mere normale gutter, som mig for eksempel, vi har sportsfolk, vi har akademikere, vi har matematikere, vi har samfundsfaglige, vi har historikere, vi har ligesom det hele. Der er nogen, der har deres interesser et sted, og så kan man jo så dele ud af dem og suge til sig på samme måde. Man bonder på en helt anden måde, fordi at man er så forskellig, og man lærer, og man får et indblik i andre kulturer faktisk også. Og det synes jeg er helt vildt spændende. Vi har elever fra Indien, fra Kina, fra eks-Jugoslavien, Pakistan, from Latvia and Russia, fra Zimbabwe, from Spain, from Brazil, from Portugal, from Norge, Sverige, Finland, fra Thailand, fra the Dominican Republic, Czech Republic, Poland. You name it. Jeg tror, vi har fra 47 eller 60 steder, jeg kan ikke huske det, men det er vildt mange, og det er rigtig sjovt. Hvis der i hver time kan ske en vækst blandt eleverne, så vil jeg sige, så har jeg haft en vis succes. Der er en rigtig høj faglighed. Det synes jeg også var noget af det, der slog mig, da jeg kom op. Det var det overskud, der var til, at man sætter sig, og selvom det er bare en kaffepause, så får man simpelthen serveret noget, som man ville bruge timer på at læse til sig selv. Sådan helt kort og præcist. Vores rektor udtalte engang, at vi skulle have det sjovt. Og det kan jeg skrive 100% under på. Og det gør jo også, at man har lyst til at gøre sit bedste. Fordi man ved, at det er sådan stemningen er heroppe, og det er det, der er tradition for. Vi ligger i top 10 karaktermæssigt, og det kan man jo tjekke på nettet, hvis man er i det humør. How I describe it is, it's in a very pretty location. I really like living here at the boarding school as well. Jeg elsker at møde her om morgenen. Der er åbent og lyst, og man kan sidde ude foran sommeren ved Dumpedalen. Jamen, man træder ind i et stort åbent rum, og som regel om morgenen, så bliver man mødt af solen lige i fjeset. Og det frisker faktisk en op. Og det er sådan, Birkerød Gymnasium virker for mig. Jeg bliver frisket op, når jeg kommer ind. Jeg synes, den udsigt, vi har her, den er ret enestående. Lokalerne er flotte. Det er åbent, meget åbent bygning. Så synes jeg bare, når man er her i dagligdagen, at det er rigtig sjovt og rart sted at være. Det er et fantastisk sted at bruge sin ungdom. Der er fester, der er skiferie, der er jo alle de ting, som et gymnasium skal have. Vi har på Tværsfesten, som er sammen med den samme studieretning, som vi har, og der er kaffeballet med lancier og rigtig mange gode fester. Og det er jo sådan noget med, at man må holde sig til gelænder flere dage i træk, efter man har haft en god fest heroppe, fordi man danser og danser og danser og danser. Og der er altid nogen at danse med. Det er da svært at undvære. I like it. I definitely do.